Så er vi på vej til Yashihara Karate Frederiksberg. Ligger om i en baggård. I dag er der graduering, så der er nok mange nervøse karatekager, der går og øver deres kombinationer og kataen den sidste gang, inden det går løs. Hvad skal du op til i dag? 10 kilo. 10 kilo. Hvad er det for en bælte? Det røde bælte. Det er det første? Ja. Lige pludselig meget skulle huske. Ja. Hvor længe har du trænet karate? Snart 5 måneder. 5 måneder? Okay. Hvorfor startede du karate? Jeg synes, det er helt vildt fedt. Jeg synes, det er en fed sport. Jeg synes, det er rigtig fede mennesker at gå sammen med. Og træningen er helt fantastisk. Husembai. Altså, skal I have en stor tur i dag? Nej, de skal have det, de fortjener. Hvad fortjener de? Jamen, de fortjener, at vi tager dem alvorligt. Det er rigtigt. Også. Hvad så? Er du klar? Ja. Hvad skal du op til? Jeg skal op til godt. Hvad skal du kunne? Jeg skal kunne hele basisprogrammet, nogle kataer, og så jeg kan også op i noget kamp. Alle sammen, vi skal tage tasker og putte i rummet den siden af. Kun der mennesker, der er vandjorden værre, at der skal i rummet. Så jeg kan gøre 100 kroner på det, der Hey Vicky, må jeg ikke lige se dig kaste ham der, den store råd der? Kaste ham. Okay. Der kommer man ned. Senpai, kan du ikke forklare, hvad det der fedt Yashihara? Nej, det kan jeg ikke. Det er en vide, den er ikke verbaliserbar. Det er en følelse. Det er ligesom The Matrix. Altså, vil du tage den blå pille eller den røde? Så det er det. Bus. Bus. Altså, hvad skal du... Er du klar? Bus. Hvad skal du op til i dag? Stop til 5 kilo. Fedt. Så godt ud. Held og lykke. Tak. Hvordan synes du, det gik? Det gik fint nok. Gik det fint? Det var meget... Var det hårdt? Ja, Det var meget hårdt. kampen var rigtig. Hvad var det hårdeste? Det var kampen. Der er lige ligesom en tid, der er i gang. Med meget små pauser, så det var bare... Okay. Gul bælte. Så skal vi have 2 grønne streger på, hvis det går. Jeg håber, vi det gør. Ja.
troede. Var det det? Okay. Hvad var det hårdeste? Det har nok været opvarm eller sparkene og slagene, vi har skulle basis. Okay. Ja. Det har nok været det hårdeste, fordi vi skal have så meget ki-eye på. Kan du huske din kata? Ja, nakken den kneb lidt, men jeg synes, jeg havde godt styr på kataen. Og med kombination synes jeg også bare, at de sad i øjet. Så i hvert fald ud, så vi kørte meget godt. Tak. Der hvor jeg sad. Okay. Jamen, det bliver spændende at se, om du består så. Ja, det gør det i hvert fald. Jeg glæder mig til det. Krydser fingre. Krydser fingre, ja. Så Emil, Hvad så? gik det godt? Det håber jeg. Jeg synes selv, det gik sådan udmærket. Var det hårdt? Ja, det er til sidst. Der var... Kampene? Ja, det var hårdt. Kampene var hårdt? Ja. Okay. Hvordan kan det være? Jeg ved det ikke. Det har måske noget at gøre med den der halvanden times træning, der var inde da. Ja. Jeg synes også, der var nogle store drenge, der fik der. Ja, større end de er. Ja. Så Ja. det er bare Det godt. er lidt spændende, om det er gået så. Ja, jeg er lidt i tvivl. Det er jo også en høj grad, du skal op. Ja, præcis. Du kigger lige på bæltet her. Ja. Okay, gul bælte. Så skal der gerne 2 streger på. Skulle der meget gerne, ja. Du krydser fingre. Krydser fingre. Ja. Vil du gøre det igen? Ja, ja. Helt klart. Hvis det ikke går nu, så bliver det næste gang. Hvordan synes du selv, det gik? Jeg tror, det gik okay. Det er altid svært. Det så godt ud der, hvor jeg stod. Nå, det er godt. Det er godt. Så hvad grad skal du op til? Ja, hvad er det? Det er 7. 27. Og jeg kigger lige mere på bæltet her i gang. Ja. Blot Ja, bælte. det sidste. Det er de gule streger på. Ja, det er dejligt. Det er rigtig dejligt. Var det hårdt? Ja, det var det. Næste gang skal du have kaffe. Hvad siger du til det? Ja, det glæder mig til. Jeg er bare... Ja, det glæder mig faktisk til. Indtil jeg står der sikkert, ikke? Jeg tror da også, familien siger, at det er god til. Det er ikke sikkert, at mor kommer. Så Simon, var du bare klar i kampen i dag, eller? Ja, Ja, er du også klar til noget julefrokost? Ja da. Det bliver for fedt. Tillykke, Ida. Var det fedt? Ja, det er rigtig fedt. Rigtig fedt. Power Centrum. Yes, Power Centrum. Yes. Ja, det er rigtig dejligt. Var det en god graduering i dag? Super godt, det. Var det en fed graduering? Det var rigtig god. Var det gode? Jeg synes, de var dygtige. Ja, okay. Ja, rigtig dygtige. Altså. Og da jeg så dem, så tænkte jeg, okay, det bliver en god dag, for de var sat op i dag. Okay.